hvad der er på tilbud, og hvad kan vi lave ud for det. Så jeg besluttede mig for at lave en GPT, for at gøre det endnu nemmere, og så andre kunne bruge det på en nem måde. Så jeg har lavet den her, hvor du i virkeligheden bare skriver til den, og siger, lav en madplan for næste uges tilbudsvis for Netto, Superbrugsen, Kvickly og Rema 1000. Jeg har født dem ind med de her tilbudsaviser, og hvis ikke, så kan du selv smide et link ind, hvis den ikke kan finde det. Så beder du bare om at lave en madplan til 5 personer, 2 personer, 4 dage, kødfri dage, fiskedag, suppedag, alt muligt. Og du får også indkøbsliste. Og hvis du er typen, der ikke kan finde ud af at lave mad, så kan du bede den om at lave en madplan, baseret på opskrifter fra Valdemarsro, eller en anden opskriftsside, som du støder på rimelig ofte. Det er sgu smart.